Tinglev. Velkommen til Pyt med Skjorten. Det hedder det her show jo, fordi at jeg engang lavede en joke, hvor jeg sagde ordene Pyt med Skjorten. Og så er det gået op for mig, at den joke er blevet mere kendt end mig. Og det er jo positivt, må man sige, når ens ord går hen og bliver større, end man selv er. Det er jo sket for mange store mennesker i løbet af historien. Folk, som vi så ikke kender. Men har I set plakaten? Jeg har fået så mange klager over den plakat. Det er helt vildt. Mest fra teenager, som siger, at den går i stykker under bruseren. En af dem var pige. Men det er jo skjorten, det her. Den originale, som jeg havde på til talegaver til børn 2003. Det er jo hårdt at være trendsetter. I kender det ikke, men... Jeg gik bare på tv. Jeg vidste ikke, jeg ville blive trendsetter i den der skjorte. Gik ind på skærmen og var så med til at skubbe moden væk fra blonder. Pludselig var det inde med tweet. Og det er jo det, der er spændende ved at være trendsetter, nemlig at man kan påvirke begge veje. Der er nogen, der trækker, der er nogen, der skubber. Jeg er sådan skubber. Det er noget med ens personlighed. Der er også mange af mine ekskærester, der er lesbiske i dag. Jeg skal lige sige, at 80% af det her show, det er jeg meget glad for. Det er virkelig gode jokes. De sidste 20%... Det er fyld. Det er for eksempel det, jeg siger lige nu. Det er fyld. Det lyder måske meget med 20%, men jeg har kollegaer, der bruger helt op til 100% fyld. Nu skal jeg ikke nævne nogen navn, men altså... Dengang Line 3 lavede deres 25-års jubilæumsshow, der var arbejdstitlen jo fyld. Så sneg der så alligevel noget indhold ind ad bagdøren på et tidspunkt. Og det forvirrede folk, fordi folk havde forventet fyld. Det var Preben, der lige ville have noget indhold med, ikke? Og så var Anders heldigvis professionel nok til lige at råbe, Thomas, er det dig, der har taget min guitar? Og så fyldte de bare på derfra, ikke? Men det er også fint nok at lave fyld. Det er jo ikke pinligt at lave fyld. Det pinlige er at blive snuppet i fyld. Så jeg vil gerne have, hvis I har mistanke om fyld i mit show her, lad være med at sige noget. Marker måske lige med en hånd, bare kort, så ser jeg det. Jeg nikker ned med hånden. Så snakker vi ikke mere om det. Lad være med at sidde og viske til hinanden og sige, det er fyld det der. Så bliver det pinligt, og vi er alle sammen med i det her. Det er en leg, vi leger. Jeg skal sige noget, der overrasker jer. Så I griner. Helst, at I skal tænke lidt, inden I griner. Det er jo de gode grin. Det der, hvor man både morer sig, men også tænker, den kunne jeg fatte, den der. Og man er lidt glad for sig selv, ikke? Sådan har jeg det, når jeg ser Niels Havnsgaard. Nu synes jeg, han er sjov, men jeg morer mig det ekstra meget, fordi jeg også forstår dialekten. Især hvis jeg sidder en københavner ved siden af mig, som ingenting fatter. Så skal I høre mig grine. Det er så fedt, hvis de bliver sure og begynder til at sige, ja, det er noget pis, det der. Jeg forstår ikke det pis der, mand. Så kan man lige læne sig over og sige, det var så en lille joke om kvantefysik. Men det er jo det, jeg laver det her. Det er jo mit job. Jeg er glad for det. Jeg er glad, så længe jeg griner hele vejen til banken. Og det gør jeg. Jeg griner og griner og... Ikke så meget nede i banken. Nå, det er noget, de regner ikke på samme måde som mig. De siger bare, du har overtræk. Og jeg ser det hele i et større perspektiv, og ved, at forbrug skaber mere forbrug, som skaber beskæftigelse, som skaber mere forbrug, som øger bruttonationalproduktet, som gør os alle sammen rigere. Det er utroligt, min bank ikke ved sådan noget. Lorte bank. Men altså, det skal ikke være nogen hemmelighed, der er en gruppe af komikere, der har tjent virkelig mange penge i de sidste par år. Og kører rundt i store biler, og det er jo deres valg. Jeg har så i stedet for valgt at fokusere på de menneskelige værdier, og hyret en chauffør.
som jeg kalder Anders Mattesen. Det er ikke Anders Mattesen. Hun er fra Polen. Jeg kan bare godt lige at stige ud af min bil og sige, du venter bare i bilen, Anders Mattesen. Så opstår der respekt ud på fortovet der. Tonede ruder, det er en god ting. Jeg plejer lige at gå lidt væk, så jeg kan råbe det. Du venter bare i bilen, Anders Mattesen. Jeg skal nemlig fakta. Jeg får faktisk en del af Anders' jobs. Her forleden ringede Toys R Us til mig. Og så var jeg ude og lave noget helium karaoke. Man skal også leve, ikke? Og jeg kunne så forstå på dem, at de faktisk havde ringet til Anders før mig. Som så havde sagt, fuck ja. Yeah. Hvis I tror, I får nogen med bare skyggen af talent til at tage det job. Og der havde Anders vist undervurderet Toys R Us, tror jeg. Og det er også det sølle ikke at komme med en undskyldning, bare fordi man ikke er høj nok til at kigge ud i girafkostyme. Jeg plejer op af Showtime her forleden. Det var meget spændende. De ville have mig til at gå ind og synge. Jeg sagde nej. Det kan man jo godt sige nej. Der er mange kendte, der ikke ved det. Åbenbart. Men jeg blev faktisk lidt hoven. Det er så sjældent, jeg får mulighed for at sige nej til noget. Så jeg sang det nej ind i telefonen. Ikke? Du hører, hvad det gik glip af. Så blev der stille i den anden ende. Jeg var bange for ikke at blive taget seriøst, hvis jeg var med i så program der. Det var ikke et problem for Frank Jensen. Han var inde og synge der. Så I det? I læderbukser og det hele. Det var lige efter formandsvalget, han havde tabt til Helle. Jeg tror, der er nogen, der hed Frank til side og sagt, du skal ikke se det her som en afslutning, men som en ny begyndelse. Nu har du chancen for at prøve noget helt andet, Frank. Det er der mange, der får at vide, men altså... Men Frank, han tog det meget alvorligt. Når en voksen mand tager læderbukser på, så er det meget alvorligt. Og så var han inde og synge... Stop på en alpetop, kigger på en sten. Og det er så smukt, når en socialdemokratisk politiker på den måde går ud og skubber til vores grænse for solidaritet. Frank, han er en skubber ligesom mig. Og han vandt jo også på sms-afstemningen. Det var den danske befolkning, der skinkede ham sejren. Det var så smukt. Jeg var så stolt af at være dansker lige der. Men prøv lige, vi gav til Thailand, vi gav til Pakistan, og vi gav til Frank Jensen, da han var allerlængst nede. Vi gav ikke ret meget til Pakistan, faktisk. Jeg tror, det er Franks skyld. Men det var lige efter, han havde været Showtime. Når man lige havde hørt ham synge, så man bare det der jordskælder-ting. Så er det heller ikke værre. Men jeg ved ikke, jeg har et problem med de der sms-afstemninger. Det er altid noget 4 valgmuligheder. SMS show 1, hvis du stemmer på Frank. SMS show 2, hvis du stemmer på Jens sms osv. Jeg savner den mulighed, der hedder SMS show 5, hvis du stemmer på ingen. Og synes, de deltagende politikere skal bruge tiden på det, vi har valgt dem til. Det er bare så useriøst, det der, ikke? Der er bare så lidt for meget. Jamen, så har jeg sunget lidt for jer, så har jeg også en CD, som jeg gerne vil ud med. Og noget film, som jeg arbejder på også. Og jeg har også nogle lovforslag. Så bare noget med medier, det vil jeg gerne. Fuck, det bliver så ligegyldigt det hele, ikke? Altså, så kan vi da også blive ligegyldige. Så kan vi lave sms-folketingsvalg. Så kan man stå nede i Blockbuster 2 minutter inden valgstederne lukker og sige, skal jeg stemme på ham, der sang Stuberne, eller... Nej, jeg tror, jeg stemmer på Crazy Frog. Jamen, det er jo der, vi er på vej hen. Næste stop, Crazy Frog som statsminister. Jeg synes, de danske politikere, de kunne lære noget af George W. Bush. Der er ikke noget showpis med ham. Han er ikke bange for at stille sig frem, som den han er. Dårligt formuleret, småt begavet.
Om hans modstander har jo opgivet at fange ham på det forkerte ben, fordi han står på det hele tiden. Det er jo genialt! Der er ingen åbning overhovedet. Og han får masser af mediedækning, når han er i Danmark og kommer ud af flyveren og vinker og siger hello og kører i bil op gennem Nordsjælland. Og vi filmer det på helikopter. Der fik vi set, synes jeg, hvor få huse i Nordsjælland, der har tagpap. Det var meget oplysende tv. Det er altid jo live en time inden Air Force One landede, hvor man bare så landingsbanen. Fuldstændig plan, ikke? Min kone mente så, den hældte 2 grader, ikke? Og det snakkede vi meget om. Det er jo godt tv, der skaber debat på den måde, ikke? Og DR1 havde så sat en reporter til at udfylde tiden. Stakkels mand, som stod midt på landingsbanen og fortalte, at han ikke måtte gå på toilettet. Eller bevæge sig overhovedet. Fordi så kunne han blive skudt af Secret Service. Som var overalt! Der var ikke andre i billedet, men altså... De har så stået lige uden for billedet sådan her. Hvis den tisplet når jorden, så skyder vi. Så stillede de op til en anden reporter, der stod uden for landingsbanen, ude bag ved hegnet, helt ude på græsset derude, og interviewede en flyspotter. Det er et program, der hedder TV-avisen Ekstra, det her, mine damer og herrer. En flyspotter, som han stiller spørgsmålet, undskyld, hvad får en voksen mand som dig til at stå her og spotte fly? Der savnede jeg måske lige en tredje reporter, der havde prikket ham nummer 2 på skulderen. Og sagt, undskyld, men binder du selv dine sko? Der var tid til det, altså. Det var... Men jeg så det hele, altså. Jeg sad der. Jeg så bus, jeg ville gerne se bus. Mest fordi jeg ikke ville gå glip af et attentat. Ikke fordi jeg synes, han skal dø lige frem, men det er bare trist, når så meget sikkerhed ikke bliver brugt til noget. De kunne da godt lige have hyret nogle ninjaer til at lige komme løbende ind på landingsbanen og lave noget. Altså, så herre fra Danmark kunne sidde hjemme i stuen og sige, det var godt, vi brugte de millioner på sikkerhed. Så nogle ninjaer, de er pisse farlige. Men der kom ikke nogen ninjaer. Anders Fogh kom. Der er også lidt ninja over ham på en eller anden måde. Jeg tror også, han er god til at snige sig rundt om natten. Så jeg, han løb fra sin kone, da døren til Air Force One gik op. Op ad trappen, han stak bare af. Det er Bush! Sprang afsted som en ung gazelle. Det var virkelig... Jeg har aldrig set en mand, der smilede så meget, løb så hurtigt. Glem kipketer. Altså, det var... Det var som en krydsning mellem en ung gazelle og en ejendomsmægler. Og Annemette bagefter som en lidt mindre ivrig gazelle. Der gik det op for mig, at jeg ikke forstår kvinder. Annemette, hun skulle gå fra bilen over i flyveren, være der 2 minutter og så tilbage igen. Hvorfor havde hun håndtask med? Hvad er det, hun regner med at få brug for? Helt ærligt, altså. Med mindre Annemette var attentat kvinden. Når hun har motivet, ikke? Altså, hun har siddet alene i dobbeltseng nat efter nat, mens Anders har siddet inden foran computeren og mailet og forberedt det her besøg. Hun har følt afstanden mellem dem blive større hver eneste gang. Han har sagt, ikke nu, Annemette, jeg skal løbetræne, jeg skal være spændstig, når Bushan kommer. Og så er hadet bare vokset ind i hende, ikke? Et had til hans arbejde, og det, det gør ved den. Og et had til George W. Bush, fordi han personificerer alt det, der trækker dem fra hinanden. Og så har hun planlagt det hele. Hun har fundet en pistol, der kunne være i tasken. Hun har øvet sig at trække den, ikke? Lynhurtigt. Da hun endelig står der, er det nærmest et déjà vu, ikke? Hånden glider ned i tasken, lukker sig om skæftet, som hun knuger hårdere, end hun nogensinde har knuget noget før i sit liv.
som en falleret rockstjerne knuger mikrofonen på den afskedskoncert, der kommer 5 år for sent. Det føles på en gang rigtigt og forkert. Hun går i stå. Hun er Anne Mette. Pædagog. Mor til 3. Samtlige spændinger i hendes krop forplanter sig til et ukontrolleret gisp. Nærmest som et nys. George W. Bush kigger på hende og siger, bless you. Og så er det forbi. Øjeblikket er passeret. Det går ud af flyveren til verden, der venter udenfor. Uvis om det drama, den aldrig får at se, men som altid vil runge gennem Anne Mette som et ekko af en sang i natten på et sprog, hun ikke forstår. Det er så bare det, jeg forestiller mig. Baseret på, at Anne Mette absolut skulle have sin håndtaske med op i den flyver. Jeg kan tage fejl, altså. Det kan også være, hun bare holdt den for Anders. Men hey, jeg synes, frygten for terror er overdrevet lige nu. Jeg har venner, der ikke tør tage toget mere. Jeg holdt op med at tælle, efter at der havde været 60 bombealarmer. Det var i efteråret. Det er så mange. Der havde været bombealarm på Vangede station. Jeg sad i toget. Der havde været bombealarm på Rødovre station. På Niveau station. Nu har jeg ikke været på Niveau station. Få mennesker har. Der er folk, der mener, at Niveau station er en myte. Men hvis man har mistanke om en bombe på Niveau station, så må det ud fra en præmis, der hedder, terrorister kan også glemme deres tasker. Det er jo det, man glemmer, når man i højtalerne siger, husk jeres tasker. Det hører terroristerne også. Og derfor får vi aldrig en situation, hvor der står en terrorist på hovedbanegården og tænker, nej, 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 nej. Mens et trinbræt i Niveau bliver jævnet med jorden. Uden at nogen kommer til skade. Altså, fordi Niveau, der slår de alarm. Niveau er så lille, at alle ikke bare kender alle. Alle kender også alles tasker. Hvad var det, der havde set en task på Niveau station og tænkt, det er en bombe. Det er ikke en person, der har det godt, det tror jeg ikke. Det er en, der er så tæt på at finde en gammel taske bærs i sit eget skab og tænke, den har jeg da ikke set før, den der. Men det er jo helt rigtigt set at bombe Niveau station. For de gør det for at skabe frygt. Hvis jeg var terrorist, så ville jeg bombe Niveau. Så ville folk virkelig blive bange, ikke? De har bombet Niveau! Hvor? Ja! Præcis! Så kan de finde på at bombe alt! Vi er flyttet til Skive uden grund! Man skal nok have været i Skive, for at det er rigtig sjovt at være med det. Jeg tror, nogen af de der bombealarmer. Det må være DSB selv, ikke? Nej, men helt ærligt, altså, der må der have siddet ind oppe i et kontroltårn på et tidspunkt og tænkt, skal vi til det igen. Og Intercity-toget mod Aalborg er forsinket cirka 2 timer på grund af... Det lyder bare så dumt at sige sne på sporet. På grund af... Bombetrussel! Der må også have været en eller anden togfører på et tidspunkt, der bare har vågnet om morgenen og tænkt, jeg gider ikke i dag. Skal jeg melde mig syg, eller bare ringe ind med en bombetrussel? Jeg har så meget fravær i forvejen. Jeg synes, det mest skræmmende ved alt det her terrorisme eller hellig krig, det er, hvis man dør i hellig krig, så bliver man belønnet i himlen med 72 jomfruer. Det står der i Koranen. Der står også, det ikke gælder, hvis man begår selvmord. Hvilket tyder på, at selvmordsterrorister ikke er folk, der har læst Koranen, men folk, der har skimmet Koranen. Det er bare ikke godt, vel? Altså, jeg synes, inden man tager sit eget liv, så skylder man lige sig selv at læse hele teksten. Altså, det andet er bare for dumt, ikke? Svar til at sige, så! Nu har jeg skimmet Bibelen og bygget en ark! Med plads til alle dyr i hele verden. Det har taget 40 år. Så venter jeg bare på syndfloden. Og den har været. Så ringer jeg til Den Blå Avis.
dejlig båd med fuld kælder sælges. På grund af fejlbyg. Velegnet som Bilka. Alle Bilka er jo fejlbyg. Sådan er det. Falder lige ind der. Men, er det godt eller skidt at få 72 jomfruer? Helt ærligt. Altså, jeg ville hellere have 72 desperate single-piger sidst i 20'erne. Man ved bare, at de leverer varen. I skal ikke følge, at jeg truffede piger. I er jo ikke sidst i 20'erne, det er fint. Jamen, jeg er glad for, at jeg tiltrækker et modent publikum, det må jeg sige. Men jeg tror, at nogle af de her selvmordsterrorister, de føler selv, at de har en god sag. Men jeg kender mænd godt nok til at vide, at nogle af dem gør det kun for at score. Og det er altså sølle. Så er man forbi sølle. Så er man nået til sølle og har tænkt, nej, jeg kan komme længere ud. Jeg er træt af at blive vraget af grønlandske kvinder klokken 7:30 søndag morgen på Polar Bodega. Der skal andre boller på suppen. Så det er jo helt almindelige mænd. På den måde. Det var det, der var så skræmmende ved London-bomberne, ikke? Det var selvmordsbomber udløst af helt almindelige mennesker, fandt man ud af. Det viser så i efterspillet, at de her bomber var fjernstyret. Hvilket tyder på, at de her terrorister ikke selv troede, de var selvmordsterrorister. De har bare troet, de var helt almindelige terrorister, der lige skulle ned med en taske. Og så hjem igen. Det er altså tillid til chefen lige der. Nu sidder jeg her og holder fjernbetjeningen. Så går I ned med taskerne. Selvfølgelig kan I stole på mig. Jeg er jo terrorist ligesom jer. Eller så en af dem bare lavede fjernbetjeningen ligge derhjemme, og så konen fundet den og troede, det var den til tv. Ej, det er lort. Nå, nu er det ballade nede i byen igen, da. Jeg håber, I lægger mærke til, at jeg ikke laver grin med Koranen i det her. Det kunne jeg ikke finde på. Det ville svare til, synes jeg, at en arabisk komiker lavede grin med vores ytringsfrihed. Så vil jeg også blive sur. Det er vores ytringsfrihed. Så kan I lukke røven. Tror jeg opsummerer den danske holdning rimelig godt. Men hvor mange her synes, det var i orden, at Jyllandsposten bragte de tegninger? Prøv at klappe en gang. Fik I det på bånd? Hvor mange synes ikke, det var i orden? Prøv at klappe en gang. Og hvor mange af jer synes, det var i orden? Man klappede lige før, hvis man synes, det var i orden. Interessant. Jeg synes, nogle af tegningerne var i orden, fordi det var satiretegninger, og de var sjove. Nogle af dem var ikke sjove. Det er ikke i orden. Fordi så ligner det en hits. Og tænk, hvis alle de her tegninger havde været så sjove, at muslimerne ikke kunne lade være med at grine af dem selv. Det var ødelagt debatten fuldstændig. Vi er så vrede over det! De har jo humor for pokker. Det synes jeg, Ahmed Akkari har vist os. Han er ikke bange for at fyren brænder af lige, når der er skjult kamera på. Men man har ikke det skæg, hvis man ikke har humor. Vi ligner hinanden meget egentlig for mange måder. Men jeg ved det ikke. Jeg tror åbenbart, så var det meget vigtigt for Jyllandsposten at vise, at vi har ytringsfrihed her i landet. Og ja, det er jo også i orden et eller andet sted. Altså, man kunne ikke have forudset konsekvenserne af de tegninger. Der var jo arabiske medier, der sammenlignede de her tegninger med Holocaust og krævede en undskyldning af dronningen og kongen! Rygtet siger jo, at prins Henrik faktisk ringede derned og sagde tak. Nu er jeg muligvis en dårlig dansker, men det rører mig ikke, det brænder vores flag. Jeg er fuldstændig ligeglad. Men eneste gang, jeg har tændt for tv og set et brændende Dannebrog, så har jeg bare tænkt, de kører stadig vores flag. Så skal vi bare have Arla til at fremstille et ostedannebrog.
og sprede det rygte, at kongen bliver rasende, hvis man æder flad. Så er vi tilbage! Men jeg ved, jeg synes godt, Jyllands-Posten kunne have vist, at vi har ytringsfrihed på andre måder, end den, de gjorde. De kunne også bare have bragt et nøgenbillede af Mogens Camre. De har sikkert et billede, altså. Fra en julefrokost i partiet, hvor hele partitoppen er rullet nøgne rundt på baconmåtter. Men sådan en let skælvende fotograf fra Jyllands-Posten har stået over hjørnet og sagt, det er jo bare til medlemsbladet. Kom så fred, var det lidt mere. Nej, hun er en frakker, hende Freda. Er jo gammel sengekant skuespillerinde. Gammel er kodeord her. Jeg tror ikke, det er måske mere... Hvis Haggy Sack kommer ind igen, så bliver det Freda. Men Freiberg sendte jo et sms rundt, hvor der stod, at hvis man, altså vi skulle boykotte alle muslimske forretningsdrivende. Og der, nu er jeg måske naiv, men der troede jeg, at man som lesbisk mavedanserinde måske var knap så ivrig efter at forfølge andre på et usagligt grundlag. Det var så heller ikke hendes officielle holdning, viste det sig. Fordi nyhederne hørte om den her sms, ringede til Freiberg og sagde, hvad er det for noget? Og så siger Freiberg, nej, men det er også fordi, jeg fik sådan alle sms, og så stod det sendt videre, og så sendte jeg bare videre. Og det viser, at man kan stole på Louise Frevert. Det er jo ikke hende, der bryder sms-kæden. Hvis man sender en sms til Louise, hvor der står, vi mødes foran McDonald, husk hætter og brosten, send videre. Så kommer den frem. Det er bare fedt, man som politiker kan have en officiel holdning og en sms-holdning. Det er sådan en sikkerhedsventil, ikke? Jeg tror, de bruger det meget Dansk Folkeparti. Hej Louise, fedt at se dig. Sidde lige og sms'er med piger herovre. Nu kom Louise. Den lort. Hun skal ud af partiet. Send videre. Det lyder måske som en hets mod Louise Freiberg, det her. Det er det ikke. Jeg vil bare gerne vise, at vi har ytringsfrihed her i landet. Jeg burde arbejde for Jyllands-Posten. Jeg tror, jeg ringer til min mor og siger, jeg har en idé til en homoerotisk billedserie om paven. Hvad siger I? Skal vi lukke det katolske marked også? Kom så! Kan I huske, at paven døde? Han lå udstillet i Peterskirken. Nej, ikke mens han døde, det var bagefter. Det var et tilløbsstykke. Der var masser, der gerne ville se en død pave. 18.000 mennesker i timen gik forbi paven. Det er mange mennesker. Hvis man stiller 18.000 mennesker i en række efter hinanden, så er den cirka 6 km lang. Hvis det ikke er amerikanere. Det vil sige, at de skulle gå med 6 km i timen for at nå forbi paven alle sammen. Det er 1,66 m i sekundet. Paven var cirka 1,66 m høj med hat. Og det vil sige, at hver enkelt person har haft 1 sekund til at passere paven. Det er så hurtigt, man kunne have lagt en vikar. Det kan folk ville stadig bare gå hjem derfra og sige, det er så som han ligner Frank Jensen. Den her joke lavede jeg på tv og blev anklaget for blasfemi. Så let er det. Det er jo ikke en blasfemisk joke. Det er en logistik-joke. Paven er jo ikke Gud. Altså, hvis paven er Gud, kunne alle jo bare starte deres egen religion ved at folde en gammel mand i læder. Var den over grænsen, den der... Jeg laver gerne grin med katolikker, det er helt i orden, synes jeg. Hvis man går over grænsen, kan man bare skrifte. Det er sådan en god regel, synes jeg. Jeg har kaldt paven en gammel mand af læder, hvad koster det? Uha. Så indhenter jeg lige et andet tilbud også. Jamen, det må være sådan, det er, ikke nede i de der katolske lande, hvor de har flere kirker i samme by. Man er da lige rundt og høre, altså. For det er jo den enkelte præst personlig vurdering, ikke? Altså, jeg tror ikke, de har sådan en stor bog fyldt med alle synder, hvor de bare slår op. Altså. Så du har kørt spritkørsel på fortøjet og ramt en herreløs hund, der blev slynget op i et træ, hvor den ødelagde frugt for 80 kroner. Den har vi her. Så skal jeg bare lige vide, havde du vinterdæk på?
Man må gerne lave grin med religion. Altså, det er jo et spørgsmål om at overleve for pokker. Der står så mange fjollede ting i nogle af de bøger der. Der står i den kristne bibel, at hvis man arbejder om søndagen, skal man dø! Det går man ikke af præst. Eller håndværker. Det må også være trist at være den eneste, der sidder til alle FCK's hjemmekammer og råber blasfemi! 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 What? Gud er sur! Det er bortvis for at stene spillerne, ikke? Det må man godt! Der er ting, man også må, nemlig. Man må også gerne sælge sine egne børn som slaver. Men ikke om søndagen. Der står også i Bibelen, at man ikke må gå i tøj vævet af to slags garn. Hvor mange er I i farzonen nu? Er det noget uld på polyester, det der? Er det hjemmehæklet? Okay, du har ikke noget vaskemærke, du burde have tjekket eller sådan noget. Den der er helt klart i farzonen der. Du spotter muligvis den kristne gud med den opførsel. Det var det, Anders Fogh skulle have sagt til den egyptiske ambassadør, ikke? Står du der? I en lille vest? Af bomuldviskose? Og kræver en undskyldning af mig? Så vil jeg godt lige se en kvittering på, at den vest, der den er købt efter de tegninger, der. Men så tror jeg nok, at rollerne lige er byttet rundt nu. Men jeg laver stadigvæk ikke grin med Koranen, og der har været masser af muligheder, synes jeg. Jeg har da tit stået efter en julefrokost og pisset noget i sneen, der godt kunne ligne en mand med skæg. Men jeg skynder mig da ikke at skrive Mohammed nedenunder, altså. Jeg lægger mig derned oveni og laver sneengle. Og kaster op. Altså, sådan fester jeg. Og så kan man kalde det selvcensur. Men det handler mere om, synes jeg, at jeg er meget fuld. At siden den 11. september 2001, der har muslimer over hele verden været mistænkeliggjort på daglig basis, og det er jo ikke vores opgave at smide brand på det bål, når de har folk til det selv. De der tosser, der springer bomber, altså. Og det er jo bare et lille fåtal, som ødelægger det for alle de andre. Det er så ærgerligt. Ikke? Og vi går fuldstændig amok. Vi snakker om ytringsfrihed, men så vil vi lige forbyde Hizb ut-Tahrir, fordi den er lidt radikal, den bevægelse. Det ved jeg godt. Det er den også. Hvor store er vi bange for, de bliver, helt ærligt? De er jo mod alt. De er imod demokrati. Hvordan bliver man enige om det? Så foreslår jeg, at vi er imod demokrati. Og I holder kæft. Så er det en aftale. De har nogle rimelig radikale holdninger, det ved jeg godt. De siger, at man skal dræbe alle jøder. Det siger nynazisterne også. Se, hvilken magtfaktor de er blevet. Jeg kender et postbud i Greve. De respekterer ikke engang deres nej tak til reklamer. Johnny skal have 7 IKEA-kataloger. Vi har jo også vores tosser for pokker. Der er jo tosser overalt. Det er jo ikke religionsbestemt eller nationalt bestemt. Det er jo tosser er verdensomspændende. Ja, og jeg har et eksempel. Jeg var ude at shoppe med min kone i hendes arbejde. 6 timer. Fyrene ved, hvad jeg mener. Lang lørdag, det er det, piger kalder forspil, jo. Altså. Men man siger, at langturschauffører, der møder hinanden sådan modkørende ude på en stor vej, de har sådan en fælles hilsen. Den har fyre også, når de er ude at shoppe med deres kæreste. Når man først er gået rundt i hende som Aarhus i 6 timer, og man så møder et andet par, så er det utroligt, hvad der kan ligge i et enkelt blik mellem to mænd. Af forståelse. Og medlidenhed.
og spirende homoseksualitet. Det er så smukt lige der. Den her joke lavede jeg til en fest i en jagtklub. Så en sejlerjagtklub. Og bagefter kommer en rasende arrangør ud til mig og siger, homoseksuelle! Det er et middagsselskab. Sådan folk findes der. Jeg spurgte ham, hvad han havde regnet med, at vi snakker om. Morten Mann siger, noget sjovt! Det kunne jeg ikke komme igen på, det må jeg sige. Det. Jeg prøvede sådan at forklare, at folk plejer at grine af den der shoppinghistorie. Så kommer han så med guldbemærkning nummer to. Ligner vi nogen? Der handler i Hennes og Maurits. Sådan en mand burde jo aflives, helt ærligt. Men det kan vi jo ikke bare gøre. Vi har tossefrihed til en vis grænse. Vi er nødt til at acceptere de tosser. Vi burde, synes jeg, forene os internationalt mod tosserne. Og lave nogle tossereservater. Hvor de kan bo, så de ikke generer os andre. Så man kører ind om søndagen. Hvis man ikke ruller vinduerne ned og smider med makaroni her. Kan man vise dem frem for børn, ikke? Det er så nynazisterne derovre. Det er Johnny, fører han ham den store der. Det er jo han og det hele. Vi får fløjet en hund ind fra Al-Qaida-parken her i næste uge. Så må vi se, om de vil parre sig, jo. Det kunne være så dejligt med nogle små tosser i parken igen. Kom ned fra det træ, Frank Jensen. Du kan ikke kravle i de glatte bukser. Kom så ned. Hvem siger, du ikke må være med i hulen? Osama! Så går du til den amerikanske hær, de laver menneskepyramider. Nej, de sætter ikke strøm til dine diller. Der havde du sunget for den. Jeg ved det ikke, ved det. Jeg vil bare ønske, at folk havde det samme forhold til religion, som de har til impotens. Det holder man for sig selv. Der er heller ikke nogen, der tegner andre med en slap pik, fordi man ved, de bliver ked af det, altså. Der er noget selvjustits der. Der er heller ikke nogen, der går rundt og ringer på andres dørklokker og siger, dav! Har du hørt om slappe peniser? Du får lige vores blad. Nej, det er ikke vagtårnet. Det er dig, skraberen. Jeg kan jo ikke under spadet min tro. Altså, jeg tror, vi stammer fra aberne. Det er det, jeg tror på, ikke? Hele bundet. Og jeg går da ikke under og ringer på andres folks døre og siger, Dav, har du hørt det glade budskab? Hvor mange herinde tror, vi stammer fra æberne? På klap. Okay, det er godt. Hvor lang tid tror jeg, der gik fra, vi rejste os op og blev mennesker, til man åbnede den første zoologiske have? Der må have gået noget tid, ikke? Altså, det har ikke været generationen lige efter, tror jeg. Det er en ubehagelig tanke, ikke? Nærmest. Prøv at vink til farfar ind i buret. Det er underligt, der stadigvæk er aber. Altså, jeg tror, de aber, der er i dag, det er bare virkelig stedige mennesker. Dengang de først begyndte at rejse op, der har de siddet over i Jørgensen. Skal det være moderne, det der nu? Jeg giver det et halvt år, da.
bemærke, de snakkede jysk dengang. Fordi vi startede derover, som vi vandrede over. Jeg ved det ikke, hvad det er. Prøv tænk at være abe i dag og vil med på vognen nu. Så skal man virkelig kunne se de store linjer. Altså det. Ligesom at være socialdemokrat og gerne lige i regeringen nu, ikke? Jeg kan se et mandat. Men vi rejste os jo heller ikke op, bare lige sådan, whoop. Det var jo sådan noget overgang. Vi startede hernede, mange, mange år. Så var det en, der gjorde sådan her. Og tænkte, det er meget bedre. Og alle de andre kiggede så på ham og sagde, det æder man godt, det der. Og så gik der nogle 100 år igen, og så var det en, der gjorde sådan her. Og alle de andre tænkte, hvorfor har vi ikke fået den idé? Stop på en albetab! Så langt er vi nået! Evolutionen, det er en lang linje mod Frank Jensen. Som en lysende stjerne. Ikke særlig sjovt, men smukt, smukt. Der skal også være plads til det smukke. Tror I stadig, at vi udvikler os? Okay. Nej. Vi er faktisk lidt ked af, at vi ikke er vandmænd stadigvæk. Det var så dejligt sorgfrit. Sovløst. Hey, har du hørt om det der evolution? Nej, jeg er også pisse ligeglad. Okay, jeg vil tro, vi udvikler os. Vi opfinder ting. Det er også en udvikling. Fordi vi er jo et forskningsland nu, Danmark. Officielt har man fundet ud af, at vi skal være. Vi havde også en anden mulighed, det var at sænke prisen på manuelt arbejde til Kina-niveau. Som er 500 kroner om måneden, cirka. Så havde regeringen lige den store lommeregner frem og sagde 50% skat af 500 kroner om måneden. Det er 250 kroner om måneden til skattefar. Så satser vi på forskning. Det har alle de andre rige lande sjovt nok også fundet ud af. Altså, i Singapore har man bygget en by og rykket 1400 forskere ind på 2 år. Det er godt gået. Så hurtigt er vi ikke her i landet. Vi har foreløbig samlet de største hjerner hos kvikkøkkener. Hvor de opfandt samtalekøkkenet. Det er nogle år siden. Nu er de så kommet med næste store ting, som hedder velværelset. Som er et kæmpe rum med flisegulv og fladskærm og WC og en sofagruppe og et fritstående badekar, hvor man kan ligge og se en god film, mens der sidder en over hjørnet og siger, er det okay, jeg skider? Kan jeg få popcorn herovre? Der er også en billig udgave, hvor man bare køber et festivaltoilet, så der egentlig stuen river døren af. Det er Kvik studiekollektion. Har I fundet ud af, at I vil forske i? Fordi det er et forskningsland, så der er kun plads til forskere. Ellers skal man flytte. Det er ikke rigtigt, der er forskere og forsøgspersoner. Så held og lykke med det. Jeg ved, hvad jeg vil forske. Jeg vil forske i fysiske jokes. Fysisk comedy, fordi det er for meget ord, når jeg optræder. Det er bare sådan noget. Wow, wow, wow. Jeg skal have sådan noget ligesom Geo, ikke sådan noget. Noget, hvor jeg siger. Når man er ude at flyve, og stewardessen skal demonstrere, hvordan man tager redningsvest på, så står han altid helt stille i midtergangen. Det er jo ikke realistisk. Hvis flyet falder ned, kan man ikke stå så stille. Hun kunne da godt lige godt lidt mere realistisk at sige, så tager vi lejren ind her, så den anden ind her, og rundt der. Stuarten kommer løbende eller leger med, passerer panik. Ja! Piloten kommer ind stille og roligt, tager den eneste faldskærm og siger, tak for nu. Så kommer anden piloten igennem over højtalerne. Alt under kontrol.
Vi oplever lige nu noget turbulens. Vi viser nu filmen Veninder af Charlotte Sachs Bostrup. Her går alle i panik. Undtagen stewarden, der siger, åh, den er så god. Tak for det. Jeg skal lige have Geo ind over en gang og lave lidt mere. Det er det, der er så fedt ved dansk comedy. Alle kender alle. Det er sådan en lille bitte familie. Det er pisse hyggeligt. Altså, Jonathan Spang, kender ham? Og hernede forleden skulle snakke med mig. Jeg var på vej ud, så siger han, vi kan lige følge ned til din bil. Og det gjorde vi så. Og så vi var lidt sultne. Vi købte noget pizza, min pung lå i bilen, så Jonathan lagde ud, og så kom vi til bil. Og så var vi ikke færdige med at snakke, så sagde Jonathan, kan du lige køre mig op til min bil, som holder op foran pan heroppe. Fordi det er lige heroppe. Og så parkerede vi foran pan, og så blev vi færdige med at snakke. Så tænker jeg, Jonathan skal da lige have en 50 for den der pizza. Og der sidder vi så. I min gamle stationcar med to børnesæder bag i. Jeg med en 50'er i hånden. Jonathan, der ligner en på 15. Ved siden af. Da der kommer tre mænd ud fra pan, kigger ind i bilen og gør sådan her. Nu er jeg ikke homofob, men det var faktisk lidt ubehageligt også. Fordi den ene var Henrik Qvortrup, og pinen for Jonathan også, fordi han har de der pizzaer, han godt kan lide, som er med dressing på, ikke? Har I lagt mærke til, hvor skævt mit hoved det er? Jeg tror, jeg blev tabt som barn. Mine forældre har aldrig sagt noget, men altså, vil man gøre det? Det tror jeg ikke. Jeg tror, man ville forskåne sit barn for den oplysning. Altså, jeg tror, vi alle sammen blev tabt som børn, faktisk. Det er derfor, vi kun bruger 10% af vores hjernekapacitet. Dem, der er geniale, det er dem, der ikke bliver tabt. Det er næsten ingen mennesker. Det er fordi, det er umuligt at holde på et spædbarn. Det er ligesom at holde på en gående i fjeder, ikke? Hvis først hovedet begynder at vippe, så er der bare ikke noget at gøre. Kaffe, ja tak. Nå, men jeg havde kaffe. Så jeg kunne ikke. Jeg har selv to børn nu. Det er... Jeg har ikke tabt dem, men... Vi er guldtæppe, så... Man kan jo ikke opdrage børn. Det er en myte. Det kan ikke lade sig gøre. Ham den ældste er 4,5. Vi har haft en periode nu, hvor han bare ikke gider at tage sit nattøj på. Og man har det der portionsmidler, ikke? Så siger man, hvis du ikke tager nattøj på, så er vi uvenner. Det er så pisse provokerende. Hvis du ikke tager nattøj på, så er der ikke nogen godnattøj. Nu har jeg heldigvis set en del film, hvor forhandlinger er gået hårdknud, ikke? Så nu har jeg sidste gang, hvor han ikke tager nattøj på, så griber jeg lige fat i min kone, ikke? Så siger jeg, nu tager du det tøj på, makker. Ellers så er det nat med damen. Vi skal nok have aftalt det først, ikke? Men altså... Nå, men hun er med, min kone er superpige. Hun tænker, okay, jeg skal se ud som, at jeg kommer fri, ikke? Så hun prøver at kæmpe imod, ikke? Jeg prøver at få hende ned på gulvet, ikke? Hun kæmper endnu mere imod, ikke? Vi har foretaget på et tidspunkt faktisk på grund af selvforsvar på aftenskole, ikke? Jamen, det holder jo ikke. Jeg prøver at lære min søn noget med autoritet. Hun ødelægger det fuldstændig ved at lægge mig i benlås. Så er det jo ikke nattøj, det handler om længere. Så er det jo hans kommende identitet som mand, der står på spil. Hvis jeg ikke træder i karakter som en håndfast rollemodel, så kan han jo blive fuldstændig forskruet oven i hovedet. Så jeg bider min kone i foden. Og vælter hende om på gulvet. Jeg kan mærke, nu kan jeg afgøre det med en højre venstre kombination. Men så kommer jeg til at se hende ind i øjnene. Og siger den kvinde, jeg elsker. Og tøver. Lidt for længe. Hun kommer op, giver mig et knæ i tindingen. Jeg er ude som et lys. Jeg ved ikke, hvor længe jeg er væk, men altså... Da jeg vågner, sidder min søn og børster hår på en Barbie-duk. Og der ved jeg har fejlet som far.
frisør, det skal han bare ikke være. Hvad skulle vi snakke om, helt ærligt, altså? Men nu er jeg heller ikke typen af far, der kan slappe af, altså det er jeg ikke, fordi der er så mange følelser, man har for den her lille purke, ikke? Altså. Og der er mange forældre, der kan, jeg har set det. De der forældre, der bare er cool. Som uanset hvad der sker, bare kan sige, slap så af. Kom herhen. Hold op med at græde. Og så fortæl mig. Stille og roligt. Hvor er din arm? Det kan jeg ikke, altså. Jeg går fuldstændig i panik. Hvor er din arm? Hvad er der sket med den arm? Nå, den er der. Det er bare fordi, du kom ind med siden til mig. Jeg kan ikke se din arm. Frem mod far! Hvad laver du? Så er det, hvor bange jeg blev. Jeg blev så bange, at jeg kunne have været død! Det er en dårlig reference over for børn, jeg ved, fordi de forstår ikke døden. Altså, deres oldemor døde forleden. Så prøver vi at forklare til ham det store. Og ligesom bringe det ned på børneniveau. Og ende med at sige, at nu er oldemor oppe i himlen. Med vinger. Total forlitterklæring, det tror jeg ikke engang selv på. Altså, vi kunne lige så godt have valgt julemandsvinklen og sagt, du har været glad for oldemor, og hun har været mange gange med gaver. Og... Men i virkeligheden, så findes oldemor jo ikke. Vi synes, du er gammel nok til at få det at vide nu. Det er jo bare onkel Arne, der har klædt sig ud. Jeg kan bare godt lide at være far, jeg synes, det er fedt. Jeg kan godt lide have en familie og en kone og sådan noget. Og... Nej, men mennesker er jo sjove, fordi de er jo de eneste pattedyr, der bruger frivillig ringmærkning. Jeg synes, det er meget cool. Jeg kan godt lide, hvis jeg går rundt i ringen eller rundt i ringen. Sådan gør vi med mig. Hvis jeg går over i byen og flasher min ring, så kan folk jo se, der er nogen, der interesserer sig for mig. Der er nogen, der holder øje med mig og kortlægger mine vaner for at ændre dem. Men kvinder er jo simpelthen så generøse, man tror, det er løgn. I er simpelthen så generøse, kvinder. I er altid lige parat til at fortælle os, hvordan vi kan blive bedre mennesker. I har altid tid til det. I giver, og I giver, og I giver. Og vi ville da gerne give noget den anden vej, men der er bare ikke plads til det. Altså, fordi vi får hele tiden. I forkaler os, det er fantastisk. Men kvinder er også bedre til mange ting, end mænd er. Altså, kvinder kan grine af deres egen fejl. Det kan mænd ikke. Slet ikke, hvis de har giftet sig med en af dem. Kvinder, der har giftet sig med en forkert, griner jo af ham. Dagligt! Jeg tror, det er derfor, kvinder lever længere. Det er sundt at grine. Så man diskuterer, om det er hende, der lever længere, eller ham, der dør før. Hvis det er ham, der dør før, så er det faktisk mor. Det burde straffes faktisk, synes jeg. Men jeg tror egentlig, jeg har giftet mig med den rigtige, fordi... Vi snakker meget godt sammen. Vi snakker meget i sengen om aftenen. Vi snakkede her til 2:30 forleden. Det gør vi nogle gange, hun ikke kan sove. Jamen, vi snakkede om at male WC-brættet inde i stuen, ikke? Og jeg synes, vi nåede rundt om emnet. Altså, flere gange. Mange gange. Vi startede forfra igen og igen. Og til sidst så måtte jeg sige, så har vi snakket om det. Det var så 2:30. Så snakkede vi lige en time mere om... Mit behov for at være mere opmærksom på andres følelser. Og sådan er det. Men, du ved ikke, normalt snakker jeg ikke om sex, men det vil jeg gøre i aften, fordi jeg havde givet 5 år nu. Jeg har fået lidt på afstand. Ja. Ja.
Men man får et mere afslappet forhold til sex, når man bliver ældre egentlig. Og det synes jeg er dejligt, fordi det betyder, at man får et afslappet forhold til for eksempel impotens. Der var der en gang, jeg synes impotens, det var så nok lige omtrent det værste i hele verden. I dag kan der bare bruge den ekstra tid i haven. Det er fint nok, altså. Impotens er jo kørt op i medierne for at sælge noget mere Viagra. Altså, det modsatte er jo meget værre. Der findes jo mænd med konstant rejsning. Så er man færdig med at gå i speedobadebukser, altså. Eller lege med børnene til familiefesten, uden det virker rigtig, rigtig underligt. Ej, nu kan jeg godt se, I sidder og tænker, hvor vil han hen med det her? Er Jakob Tinglev impotent? Ah. Jo. Det kunne han godt være. Og det er jo et genialt fortællermæssigt trick, jeg bruger på det her sene tidspunkt i showet for at holde jeres opmærksomhed. Nu går I jo ikke, før I finder ud af, om jeg er impotent. Ligesom når man sidder en sen aften og ser en film i fjernsynet og tænker, nu slukker jeg for det lort. Ah, har alligevel brugt en time på det. Og så bliver man hængende. Nærmest i trods. Fordi måske vil filmen have, at man slukker. Men den laver den ikke med mig. Så vil jeg hellere falde i søvn i sofaen. Det er det trick, jeg bruger lige nu på jer. Og det virker. Men jeg synes egentlig, at scoremarkedet er blevet hårdt her de sidste år. Jeg er glad for, at jeg ikke er ude mere. Det er det net, der er kommet ind, ikke? Altså, jeg har ikke været på dating.dk, men jeg kender folk, der har været der. Og det som jeg fornemmer, det er, at de godt lige kunne lære lidt af ejendomsmæglerne og indføre nogle tilstandsrapporter. For folk roser sig selv, så man tror, det er løgn jo. Så de kunne da godt lige hyre nogen til at tage rundt og tjekke varerne, og så skrive en lille rapport, man kunne logge sig ind på hjemme i sin egen trygge stue, og så sidde der og tænke, det var mange K3'er, det der. Fejlisolering. Rød på loftet. Og ekstrem tør kælder, puha. Så holder jeg mig til den i Gladsaxe. Selvom der er meget trafik. Jeg tror egentlig sex, det er allermest spændende, når man er teenager. Fordi det var så nyt. Og der var kun én ting, der var større end sex, når man var teenager. Eller dengang man var teenager. Og det var det øjeblik, man fortalte sine venner, at man havde fået sex. Og man hørte dem sige, åh, hvad mand? Det er jo den største anerkendelse, en teenager kan få og give. Åh, hvad mand? Det er så fyrene, jeg snakker om her. Ikke? Pigerne er det med sådan noget, det er løgn, det er løgn, sig det er løgn. Hvis der var en kavlingpris kun for teenager, så ville den hedde, åh, hvad, det er løgn? Så gammel er jeg blevet, jeg laver grin med teenager nu. Se, hvor er det ynkeligt. Sparker til folk, der ligger ned. Og jeg bliver ved. Jeg ved ikke, min seksuelle debut, det var egentlig... Jeg er faktisk i tvivl om, det var min seksuelle debut. Og... Jamen, jeg kunne mærke, at pigen var også i tvivl. Og det er fordi, der mangler lovgivning på området. Altså. Og så laver man sine egne regler. Og jeg havde set meget fodbold, ikke? Jeg brugte den der golden goal-regel, hvor man stopper, når det ene hold får et mål. Hun havde så set mere vægtløftning, hvor man skal holde stangen en vis tid, før forsøget er godkendt. Og så går man fejl af hinanden. Og... Men der er pres på, ikke, når man er ung. Ikke? Fordi det er derhjemme, man bor derhjemme. Ens forældre kan komme ind lige pludselig. Ikke? Og man har fokus på pigen, men lige et øre på døren. Ikke? Kan du stønne lidt lavere? Hun er så astma. Så god var jeg heller ikke, men altså... Jeg ved ikke, så flytter man hjemmefra, så kan man slappe af omkring, ikke? Og så får man selv børn. Så er man bange igen. Om der er ikke noget værende, at blive overrasket, inden jeg bliver bange og begynder at græde. Altså. Men det er endnu værre, når det er ens barn. Og man kan ikke snakke sig ud af det, altså...
Man kan ikke forklare sådan noget for et 4-årigt barn. Der er kun én ting at gøre, og det er at sige... Vi er ikke din mor og far. Vi er fra rummet. Vi overtager menneskekroppe. Gå ind i seng. Vi tæver din Barbie. Det fede er, at man kan bruge det, når man på et senere tidspunkt skal forklare sit barn om blomsterne og bierne, ikke? Så kan man bare sige, kan du huske, da mor og far blev besat af rumvæsener? Det er det, der er sex. Og det er noget meget smukt og helt naturligt. Så skal man til at være bange igen, ikke? Altså, fordi så er man den, der kan komme ind lige pludselig. Og jeg bliver helt overforsigtig, tror jeg. Det bliver sådan helt... Hallo? Har I tøj på? Jeg vil bare sige, huset brænder. Nu ved I det i hvert fald. Men der kommer jo et dag, ikke, hvor man kommer til at gå ind, altså helt uforvarende, siger noget, man havde glemt eksisteret, ikke? Altså, jeg håber, jeg bliver cool. Jeg håber, jeg bliver sådan en far, der bare siger, undskyld. Altså, jeg er bange for, at det mere bliver sådan noget. Og hvad, mand? Tusind tak skal I have. Det var en stor fornøjelse at optræde for jer. Tak fordi I kom. Tak for i aften.